Goddag og velkommen til vores webinar om udtagning af økologisk landbrugsjord, som vi har kaldt det. Vi må sige, at det er blevet et relativt brandvarmt emne, vi skal have taget fat på. Der bliver talt om det alle mulige steder. Det vi vil gøre i dag, min gode kollega herovre fra SIGGES, Frank og jeg, det er at prøve at snakke lidt om nogle af de praktiske og administrative ting, som ligger omkring de her udtagningsmuligheder, kan man kalde det sådan. Jeg har lige en lille dagsorden, vi skal prøve at snakke igennem, men Frank, vil du ikke lige først sige, hvem du er? Jo, jeg hedder Frank Bundgaard, og jeg arbejder med miljø- og klimaprojekter her på SIGGES. Og lige nu er det sådan meget fokus på vådområde lavbundsprojekter og klimalavbundsprojekter i de projekter, jeg har. Godt, og jeg hedder Svend Hermansen, jeg arbejder i Innovationscenteret for Økologisk Landbrug. Jeg har et relativt bredt portefølje, jeg arbejder rigtig meget med næringsstoffer og hvordan vi får brugt de næringsstoffer, vi har til rådighed, og hvordan vi undgår at tabe dem. Og det her det er selvfølgelig lidt i periferien af lige præcis det arbejde, men det er også et emne, vi er nødt til at forholde os til i økologi. Vi har lavet en... jeg skal lige huske at sige nogle praktiske ting først forresten. Der er sådan en forsinkelse på det her system her, så hvis I har nogle spørgsmål, så lad være med at gemme dem til allersidst, når jeg spørger. Er der nogle spørgsmål? Fordi så går der noget tid, inden det kommer på. Så hvis I har noget, der lige render igennem hovedet på jer, så skriv det med det samme ude i chatten derude, så kan vi sidde og følge med her på skærmen, og så tager vi dem sådan, når der lige bliver plads til det. Ja, og så den anden ting, jeg lige skulle sige, det var, at da I meldte jer til, så stod der, at det skulle vare fra klokken kvart over 10 til halv 11. Vi har fået lidt længere tid, så jeg håber, de fleste af jer, I hænger på, indtil vi ligesom har fået snakket om det, vi skal snakke om. Så vi har i hvert fald indtil kl. 11, så hvis vi har brug for det, så kører vi igennem dertil. Godt. Programmet for det her, vi skal snakke om i dag, vi skal snakke en lille smule om landbrugsaftalen, som jo er det, der er ligesom det politiske bagland til den her nye målsætninger. Vi skal snakke om, hvorfor nogle forskellige projekttyper, vi kan komme til at arbejde med. Vi skal snakke om, hvordan de her udpegningsværktøjer, de virker. Og så vil Frank snakke rigtig meget om den proces, der fører frem fra, kan man sige, fra idé til produkt. Der er noget med kompensation. Det er også et af de varme kartofler i den her diskussion. Og lidt om, hvordan vi kan, så måske eventuelt kan anvende de her arealer, når projektet er færdigt. Hvad kan de egentlig bruges til? Hvad kan de holde til? Og hvordan kan vi få dem ind i vores, blive bevaret i vores landbrugsproduktion, hvis det er muligt? Og igennem hele det her, så skal vi prøve at holde en økologivinkel på det. Der er selvfølgelig meget, der er generelt for hele erhvervet, men vi skal prøve at holde nogle økologiske nedslag til, hvor er det, vi skal være særlig opmærksom her i økologien. Men jeg tror simpelthen, jeg vil give pinden til dig, Frank. Så får du den, og så kører du bare på, indtil jeg stopper dig. Ja. Men jeg har lige lavet en slide her, som viser landbrugsaftalen. Og til at starte med var der jo tale om, at man skulle udlægge 171.000 hektar i Danmark. Vi har cirka de der 291.000 hektar med kulstofrige arealer, altså både i omdrift og i permanent græs. Men altså landbrugsaftalen den endte så med, som I kan se hernede, med at vi skulle udlægge 55.000 hektar og ekstensivere 38.000 hektar. Og de her 38.000 hektar, det er de her nye bioordninger, som her ekstensivering til slet. Det er i hvert fald starten på det. Og så målet er, det svarer cirka de der 88.500 hektar, men målet er 100.000 hektar. Og der er sat rigtig mange penge af til det her, for at det skal lykkes. Så det er de store linjer i landbrugsaftalen. Så har vi jo, altså det jeg viste der, det var jo meget lavbundsjordene, men vi har også de her vådområdeprojekter, så vi har lidt begge dele på de her jordtyper. Og man kan sige, at vådområdeprojekterne, de har måske et mål, der her 8-9.000 hektar, men nogle af dem vil jo være lavbundsjordene. Og så har vi, bare for at vise, hvad der sker på de her lavbundsjorde, og hvorfor de er blevet sådan en stor debat i klimaindsatsen, det er, at nu har jeg taget et billede fra en af de største højmoser i Danmark, og der kan I se til den ene side der, hvor jeg skrev en højmoser, at det er sådan, det så ud, inden man begyndte at dyrke det. Og til den anden side, der er så landbrugsareal. Og så har Mogens Greve på AU jo vist, hvor meget de
af de her 6.000 hektar, som er oppe i Store Vildmose, at nogle af dem er jo sunket i forskellige grejer, og de er cirka sunket en meter, siden de blev startede dyrkningen der i 1950. Og så har man udvinding af tørv også, og der er de jo så sunket endnu mere. Så det siger jo noget om, at og det er jo det, der er diskussionen i hele klimaindsatsen, at de her jord, de bliver omsat og til CO2 i og går op i atmosfæren. Det viser lige lidt senere. Så kan man sige, at der er ikke, altså de her ordninger, vi snakker om her, har jo kørt sine, især i vådområdet, og lavbundsordningen har jo, i hvert fald vådområdeordningen har kørt sine i 90'erne. Der er meget godt styr på, hvordan man kører de her processer igennem, og der er også en god erfaring med, hvordan man gør det. Altså udfordringen er, at det tager lidt tid, og rent forskningsmæssigt så ved man, at vormprojekterne de har en effekt, mens man nok stadigvæk forsker lidt mere i den her CO2-effekt på lavbundsprojekterne. Men altså det, at jorden synker, det kan vi ikke komme udenom. Det er ret tydeligt. Når man skal i gang med den her, altså den her type processer, så kan det jo gå i gang på mange måder. Altså det kan jo være jordejerne selv, der siger, at de gerne vil i gang med at tage det her jord ud. Og hvis der er mange jordejere i en område, så kan det være en idé, at de ligesom vælger nogle lodsejerrepræsentanter, fordi det kan være svært sådan at køre de her processer igennem alle mand eller alle MK samtidig. Og så kan man så sige, at man kan også starte det op på et politisk niveau, altså at Landboforeningen og Teknisk Forvaltning i kommunen snakker sammen om at kigge på de her områder. Men ellers så traditionelt, så har det jo været meget kommunen eller Naturstyrelsen, der har projektejerskab og ledelsen af de her projekter, og det har også været dem, der mange gange har taget initiativ til det. Så her på det seneste, så er Klimaskovfonden kommet med, som også kommer ind med nogle ordninger. Det er ikke helt på plads endnu, men det kommer det. Og så kan man så sige, at når vi kommer længere hen i processen, så bliver det jo, når de skal gennemføres, altså når man er blevet enige på de her forskellige niveauer om, at man vil i gang med projekterne, så skal man jo have involveret både de her private aktører som Covi, Rambøl og VSP og hvad det nu her. Og så skal der jordfordeler ind over os. Det kommer jeg ind på senere, og banker og realkreditinstitutioner er også vigtige. Så det er sådan, der er ikke nogen helt bestemt måde, hvordan et projekt skal startes op på. Men jordejerne, det er jo dem, der ejer jorden, og det er dem, der bestemmer, om de synes, det er en god idé at køre videre i de her projekter. Så er der jo forskellige ordninger, og der er så vådområdet lavbundsordningen, som har kørt i mange år. Der kan både kommuner og Naturstyrelsen have projektledelsen, men hvis det er lavbundsordningen, så har Naturstyrelsen haft projektledelsen, og den her ordning har jordfordelingen med sig. Så kan man sige lidt om den ordning. Det er, den er 75% finansieret af EU og 25% af den danske stat. Hvis vi så hopper over til klimalavbund, som er en national ordning, så i den her ordning kan det både være lodsejerne, der kører projektet igennem. Det kan være kommunen, og det kan være Limfjordssekretariatet. Men hvis der skal jordfordeling ind i klimalavbund, så skal det være Naturstyrelsen, som kører projektet igennem. Det er i hvert fald sådan, det ser ud lige nu. Og så Klimaskovfonden, de arbejder med også med lavbundsprojekter og skovrejsning, og der kommer... Det ved vi ikke helt så meget om endnu, men det kommer. Så noget, der er ret vigtigt at sige hver eneste gang, man arbejder med den her type projekter, det er, at alt er baseret på frivillighed. Og det er også en af grundene til, at det kan tage lidt tid, inden man får diskuteret sig frem til en løsning. Men det er meget, meget vigtig detalje her i Danmark, at det er baseret på frivillighed. Så
dem, der arbejder med det, og de jordejere, der skal involveres i det her, de skal jo sættes godt ind i, hvad det her det går ud på. Så har jeg taget det her kort med, som er et kort, som viser, det blå, det viser, at hvor der måske kunne være vådområdeprojekter, og det gule, det viser, hvor lavbundsjorden er. Der har jeg så lige sat sådan en rød pil der, fordi der kan I jo se, at lavbundsjorden den falder over vådområdeprojektet, så det der med, om det bliver det ene eller det andet projekt, det er man nødt til at undersøge nærmere. Det er ikke sådan, at det er helt skåret ud i pap, hvad type projekt det lige bliver. Og så har vi jo lavet en del ting på landmand.dk, hvor man som jordejer kan se sin lavbundsjord sammen med de marker, man har med i grundbetalingen. Og så hvis man lige sådan skal sige kort om, hvad forskellen er på vådområdeprojekter og lavbundsprojekter, så er vådområdeprojekterne, de kører jo meget på, at man skal reducere fosfor og kvælstof. Og der er som regel et stort opland til sådan et vådområdeprojekt, hvor der kommer rigtig meget vand ind til et område nede for enden af sådan et vandløb for eksempel. Og det man ofte gør, det er jo, at man genslynger åen, som den var i sin oprindelige form, eller i hvert fald prøver at lave noget, der ligner det. Og så laver man overrisling, som I kan se i midten af det drænvand, der kommer ud fra siderne. Og så skal man have projekteret de her vådområdeprojekter meget præcist, fordi jeg har prøvet at tage et billede, hvor man viser, hvor jeg står på en bro i Øjer og tager et billede ud over vådområdeprojektet, hvor der ikke kommer så meget vand, og så har vi sådan en ekstrem hændelse i september, hvor der kommer rigtig meget vand. Og det skal de her ting jo være gearet til os, så de ikke skaber bagvand op i alle de andre marker. Og det er jo noget af der er ret vigtigt. Og så har man lige nu et effektkrav på 90 kg kvælstof og 5 kg fosfor i den type projekter her. Hvis vi så tager lavbundsprojekterne, de behøver jo sådan set ikke at have noget stort opland. Det kan jo bare være lavbundsområdet, der ligger ude i et eller andet sted, uden at der kommer meget vand ind til det. Men her hæver man så grundvandstanden, så det, jeg tager nogle billeder med fra Holland, hvor man viser en ko, der går oven på noget jord, hvor man så har sat det under vand, og så er CO2-emissionen jo mindre, end hvis der stadigvæk er drænet ned i en meters dybde. Og så har vi den her kurve over på den anden side, der viser, at des mere du sætter under vand, bliver CO2-emissionen mindre, og optimalen er, at det kan bare ikke sådan helt lade sig gøre i virkeligheden, det er, at man sætter det ved 20 cm. En af grundene til det, at det skal stå ved 20 cm, det er, at der kommer metan op nede for undergrunden også. Så hvis du ligesom har den der frigang på 20 cm, så bliver det her metan omdannet til CO2. Og metan er så værre klimamæssigt end CO2. Så det er en af grunden til det, men ude i terræn er det vanskeligt. Ude i terræn, hvis det er meget fladt, så kan man selvfølgelig godt styre den vandstand på 20 cm, men mange projekter, de vil jo ende med noget sø og noget sump og noget tørt, måske i et randområde. Nu er det sådan, at det er mig, der skal snakke lidt. Det er så fint. Jeg går lige tilbage til den der. Jeg vil lige prøve og du skal nok bryde ind, når du har noget endnu mere begavet at sige. Ja. Fordi som Frank siger, så har hollænderne, de jo sådan set de arbejder med det her nogle flere år, og de har nogle ret positive erfaringer med at styre den der hævning af vandstanden til de der cirka 20 cm under tørven. Så har de faktisk nogle erfaringer, der viser, at de godt kan få noget relativt god græsning ud af det. Måske ovenikøbet og høst og kunne bjerge det. Jeg ved ikke, om de måske ovenikøbet kan styre den op og ned sådan i løbet af vækstsæsonen om sommeren, sommer og vinter. Det. Og det vil sige, at så er der lige pludselig, kan man sige, så har det en langt større produktionsmæssig værdi. Og kan man sige, det bedst sammenlignende er vel det billede til højre her, hvor vi kigger på store vildmose, som er relativt flad. Hvor man godt kan sige, at der kan man jo godt nævne nogenlunde reguleret styring af vandstanden, som i Holland.
Og hvis vi kigger til venstre derovre, det her selvkær, Inge, det er, ja, så vidt jeg husker, Frank, så er det et af de områder, som, som dine kollegaer og måske også dig har været ude at kigge på her, efter projektet er blevet etableret, for at se, hvordan ser græsningen ud nu? Hvad er det blevet til? Mm-hmm. Er det ikke rigtigt? Og der, jeg tror, det er 4 forskellige lokaliteter, I har besøgt. Og hvis jeg sådan lige skal, når jeg læser de rapporter igennem, eller den rapport igennem, så synes jeg, det lyder til, at konklusionen er, at det er enormt svært at lave, kan man sige, intensiv græsproduktion. Det er alt sammen noget med ekstensiv græs, det er ekstensiv racer, det kan være queer i nogle tilfælde, i nogle perioder i hvert fald, men i hvert fald ekstensiv racer, som hvor det skal styres, og hvor produktionen, eller hvad kan man sige, økonomien, den er måske mere tilskud, end den er kødproduktion. Ja. Det er det ikke nogenlunde sådan kort fortalt de erfaringer, vi har, vi har fra det lige nu. Og så kan vi prøve at tage den næste slide her, som vi måske også skal være lidt fælles om, for i virkeligheden, så viser den her jo, det er jo et før- og efterbillede, hvor vi kan se til venstre, og de gule, nu skal jeg lige læse med her, de gule og de orange felter, det er vel, kan man sige, det er græsningsegnede arealer. Ja. Så til venstre, så var det, der var det mest af det gul og orange, og det vil sige, det var, der var nogle gode enge dernede, som der helt sikkert var noget fin græsning på. Mm. Og så det her er jo så et projektprospekt, vi snakker om her, ikke? Så det er en computermodel, den til højre, til hvordan det kunne komme til at se ud. Det er en forundersøgelse. Ja. Altså, man kan sige, at alle projekter, der skal laves, de skal indgå den her ejendomsmæssige forundersøgelse, hvor man spørger alle lodsejerne, ude og spørger dem, hvad de gerne vil. Og så skal man lave den tekniske forundersøgelse. Og det her, det er så et billede på den tekniske forundersøgelse, fordi man skal have fundet ud af, hvordan vandet det står ved forskellige perioder på året også. Altså det bliver både sommermiddel og vintermiddel. Og mange projekter, kan man sige, kan også lave sådan, at man tager lidt mere af det der jord med udenom. Altså så man måske får måske noget sø og sump ind midt i, men mange af randarealerne vil kunne afgræsses. Man må i klimalavbund for eksempel tage 40% mere med areal. Så det er jo noget... at dem, der laver projekterne, tænker meget over, at køerne, eller de dyr, der skal græsse, at de også kan komme op og stå på noget, der er tørt. Ja. Altså. Jeg synes, det er en vigtig pointe her, det kommer vi helt sikkert tilbage til, når vi skal til at runde lidt af. Jeg skal sige, når vi kigger på et projekt, og det her det er jo et relativt stort projekt, det er sådan, jeg kan ikke lige se, hvor mange hektar det er, men når projektet er færdigt engang, så bliver der noget, nogen skal anvende det her areal. Ja. Og der kan man sige, der tænker jeg jo, set fra min stol, der kunne økologerne, som jo er dem, der har dyr, der skal på græs, af den ene eller anden slags, kunne jo godt byde ind her og sige, at han kunne godt lave noget græsning, som jo selvfølgelig er lidt kompliceret at få hegnet og så videre, og få logistik omkring det, men der er faktisk nogle muligheder for stadigvæk at finde noget fornuftig afgræsning i sådan et projekt som det her. Det andet, hvor der bliver blåt og mørkeblåt, der er vådt. Der er vådt. Så der, er der skal bare. Vi nok... Der skal, der skal nok ikke, regne, der skal vi ikke lige komme ud og hente det. Okay, men det er jo sådan set bare en et opspunkt at sige, man skal også se projektet bagefter og sige, hvem kan forstå at få noget fornuftigt ud af det her projekt, når det engang bliver etableret. Og det kan også ændre i større sammenhængende arealer, lidt afhængig af, hvad de enkelte lodsejere de vil med deres jord. Yes. Godt. Jeg har prøvet at kigge lidt på det, som Frank lige nævnte før, med at sige nogle af de portaler, man kan gå ind og kigge på i landmand.dk. Der kan man tage sit CVR-nummer ind, eller sådan set også tage sin nabo CVR-nummer ind, tror jeg nok. Men i hvert fald så kan man tage sit CVR-nummer ind, og så kommer der et kort som det her, hvor der er noget grafik på. Der er selvfølgelig nogle grafik med tørrejord på, altså det er jord, som har over 6% kulstof i sig. Der er nogle opdelinger, det kommer lige tilbage til. Så er landmandens marker, så er de opgivet i 3-4 forskellige skraveringer. De hvide, det er de marker, som ligger uden for de her områder. De har ikke nogen berøring med de her organogene jorder. Så er der de blå, som er, kan man sige, det vi kalder omdriftarealer. Hvad det betyder, det er noget med kompensation og så videre. Og så er der de orange, det er kodet naturarealer. Og så er der en grøn, jeg tror der er en enkelt grøn et eller andet sted på den her ejendom også, en lille grøn plet, som er vedvarende græsarealer. De der grønne ovaler, det er bare nogle, jeg har lagt på, for at I ikke lige kan, med det samme kan regne ud, hvor det er, vi er henne i verden. Men det kan I måske godt alligevel, det ved jeg ikke. Men i hvert fald, så kan man lave sådan et, så kan man trække de her kort her, og så der kommer nogle opgørelser fra markerne. Men hvis nu I skulle gætte, I behøver ikke at skrive det ned, men hvis nu I skulle gætte, hvor meget af den her ejendomsareal er omfattet af sådan nogle røde skraveringer her. Ja, I må godt skrive det, men husk, der går 15 sekunder, inden jeg kan se det.
hvor meget den her ejendomsareal er ramt af de her røde skraveringer her. Mens I tænker over det, så skifter jeg lige, så jeg får tallet her. 16%. 16% af den her ejendomsmarker er i de røde skraveringer her. Og hvis I kigger sådan lidt nærmere på skærmen, så kan I jo godt se, at det er ikke nok med, at der er røde skraveringer. Hvis man kan man sige håndhæver de røde skraveringer, så er der en masse af de blå marker, som også kan man sige, er nødt til at komme med sådan et projekt som det her. Den her ejendom, helt specifikke ejendom, har vi besøgt og snakket med ejeren, og han er sådan set interesseret i at gå med i det her projekt. Ejendommen er jo sådan helt klassisk, ligger der midt i markerne til venstre, de hvide og blå. Det er høj jord, det er der, der bliver kan man sige, hentet bjerget en masse foder og korner, de kornafgrøder, og ude til højre, det er så ude i engen, hvor der fortrinsvis er græsarealer. Han har en god harmoni, så han kan sådan set godt, overskue det her, kan man sige, og stadigvæk have en god foderforsyning. Men det kan man sige, det er jo helt individuelt, som vi også snakker om, at det er utrolig vigtigt, at alle får, kan man sige, afklaret, hvad det er for nogle konsekvenser, der er for den enkelte ejendom her. Så han har adgang til noget græsningsareal, selvom han skulle, der er faktisk en tunnel under vejen osv. Så det er egentlig meget godt set op, men det er så en af dem, som også allerede nu er i gang med at snakke om de her ting. På samme hjemmeside, hvis man bladrer lidt ned på siden, så kommer der en liste over de marker, der nu er meldt til, og med hvorfor nogle afgrøder, der har været der, og hvorfor en andel af, hvor stor er marken, hvor stor er en andel af overlap af det her tørrekort, altså hvor mange røde skraveringer er der, og så er der nogle procentsatser, og så er der de udregninger, om det er 6, og i niveauet 6-12 procent humus, eller om det er over 12 procent, det der størrelsestegn, det vender vist lidt forkert. Men hvis det er over 12 procent humus, og det har noget at gøre med, hvorfor nogle kompensationsklasser man havner i, og hvordan man beregner effekten, i hvert fald i forundersøgelsen. Er det ikke rigtigt, Frank? Her må du lige prøve at hjælpe mig også lidt. Ja, altså, hvad hedder det? Der er ikke, altså kompensationsstørrelsen, der var noget med afgrøder og sådan noget, men nu er det blevet meget mere enkelt, kan man sige, med kompensationen. Men om det er 6-12 eller over 12? Ja, det er ligegyldigt. Bare det er over 6. Yes. Altså, så er kompensationerne det er godt. Samme. I hvert fald, så kan man gå ind på landmænd.dk og finde den her side og prøve at teste sig selv ind og se. Og det synes jeg, nu har vi snakket med flere andre landmænd i den her sammenhæng, i det vi arbejder, vi lavede, og nogen, de kigger på de her udpegninger, jeg kommer til at vise jer nogen lidt senere, tror jeg nok. Jeg vender lige tilbage til det. Der er nogen, der ikke er helt enige i de udpegninger, og det er så også noget af det, som de næste steps i undersøgelsen, de kommer til at kigge på. Der kan blive taget nogle jordprøver for at måle, om det rent faktisk er det kulstof i jorden, som der er udpeget, og det vil der ikke altid være. Nej. Godt. Jeg har fået nogle tal, og det nu skal jeg lige holde tungen lige i munden her for dag, hvad det egentlig er, jeg prøver på at vise her. Jeg har fået nogle tal over fra nogle af Franks kollegaer, som har kigget på, hvor stor en del af bedriftens areal, det er op den lille firkant til højre i tabel til højre i sliden, hvor stor en del af arealet ligger inden for tørrekortet. Og der er rigtig mange ejendomme, der har under 5%. Det er, hvis I lige kigger på summeringen ude på hektarerne, så kommer de der 171.000 hektar, som Frank startede med at snakke om. Men der er rigtig mange ejendomme, som har under 5%. Så er der 8.400 ejendomme, som ligger mellem 25%. Det er jo så eksemplet fra før, blandt andet ligger i den fraktion der, og så videre deropad. Så har de taget det ekstreme eksempel, hvor over 50% af en ejendomsareal er omfattet af de her røde skraveringer her. Det er der 1.600 bedrifter, der gør, og det er så 23.000 hektar, det dækker, så man kan regne ud, det er nogle relativt små ejendomme. Hvis vi så går over og følger den røde pil, og så kigger på de der 1.600 ejendomme, der er halvdelen, eller en tredjedel af dem cirka, det er økologiske ejendomme, men det er så kan man sige, det er jo sådan en relativt stor overrepræsentation, men det er nogle meget små ejendomme. De 500 af dem, det er under 50 hektar, og så ligger der nogle få stykker, som har nogle de her meget specielle forhold. Det jeg godt kunne tænke mig, og som jeg nok skal have, se om jeg kan grave frem af statistikkerne, sige, hvad er den der fraktion, som den ejendom, jeg viste før, som jeg tror er relativt almindelig blandt økologiske mælkeproducenter, det er mellem 5 og 25%. Hvor meget fylder økologi i det, og hvad kan vi sige,
så vi kan få en idé om, hvad det er for nogle konsekvenser, vi arbejder med her. For her tror jeg nemlig også, at økologerne har en meget kraftig overrepræsentation, men samtidig også af dem, der har dyrene, som kan afgræsse, hvis der bliver nogle større projekter, hvor der kan kigges på nogle randområder. Ja, det er sådan lidt teknisk talgymnastik for at få lidt overblik over det, men det er noget af det, vi også arbejder videre med. Ja, så er der den anden del, som er den, kan man sige, en særlig økologisk udfordring. Det er, der er vi igen trukket lidt statistik på det her. Der, hvis vi starter, jeg kan vist godt pege med den her. Kan jeg godt det? Ja, det kan jeg. Der er 410 økologiske mælkeproducenter, som har 23.000 marker, som dækker areal på 109.000 hektar. Knap halvdelen af de marker, det er det, vi kalder staldnære marker, og der tror jeg nok, kortet det er cirka en kilometer. En kilometer fra stalddøren, altså det vil sige typisk marker, som køerne kan komme ud på. Og af de 43.000 hektar, der er 16.000 hektar, som er berøring med de her røde skraveringer her, kulstoffri lavbundsarealer. Og der er 3.500 hektar, som har direkte overlap på staldnære arealer. Og det er jo en hård konsekvens, hvis man mister areal, som køerne kunne komme på, og det så pludselig bliver uanvendeligt til det. Og det er en af de ting, som gør, at økologiske landmænd måske lige, eller mælkeproducenter i hvert fald, de måske er lidt smule skeptiske her, men det er i hvert fald et opmærksomhedspunkt, som man skal kigge meget på, når man ser, hvordan går man ind i ordningen. Tror man, det kan bruges til noget? Kan det anvendes til noget? Skal man over og snakke jordfordeling og den slags ting her. Meget vigtigt at få kigget på det. Jeg har bare taget et par eksempler med på nogle ejendomme, hvor jeg har tegnet den der staldnære cirkel. Den kan godt ses på skærmen også, den der røde cirkel, det er cirka en kilometer. Der er en ejendom her, som har en meget stor del af sine marker. Det er lidt svært at se her, men hans marker, landmands marker, er alle sammen tegnet ind med sorte stiplede linjer, og så dem, der så er organogene, de er så farvet orange her. Så sådan en landmand som ham her vil få en relativt stor udfordring, hvis han pludselig skulle se sig ind i sådan et projekt her. Men det er stadigvæk op til, kan man sige, forundersøgelsen og sige, hvad bliver de egentlige konsekvenser for hans produktion. Så det er vigtigt, at man får det kigget igennem. Vi har en anden ejendom her, lidt samme historie. Der ligger rigtig meget af jorden inden for cirklen her. Og det er nogle af de her ejendomme, vi har snakket med, som har været meget overbevist om, at sådan ser deres arealer er ikke organ, der er ikke kulstof i det omfang i deres jord mere. Det er enten er det fuldt af, så ellers har det aldrig været der. Og det er noget af det, der er også utrolig vigtigt at få oplyst, få vist. Så tror jeg, det er dig igen, Frank. Ja. Ja. Men vi går lige lidt tilbage til det her med, hvordan man, hvad muligheder man har i de her typer af projekter. I og med, at man går ud og laver en vådlægning af jorden, så vil jorden jo også have et værditab. Og der kan man jo sige, at staten har jo så sat de her engangskompensationer op på de her 82.500 kroner til omdrift og 35.500 til permanent græs og 4.500 til naturarealer. Og det er, kan man sige, det er afklaret i klimalavbundsordningen, som er den her nationale ordning. Hvorimod lavbundsordningen er det ikke helt afklaret, men vi må forvente, at de to ordninger, de i hvert fald kommer til at ligne hinanden, så vi ikke får en eller anden konkurrence imellem ordningerne. Men noget af det er det med naturarealerne bliver først afklaret i løbet af 23 i den anden ordning der. Men ellers så måske det er lidt mere kompliceret, når det er med EU, end når det er en national ordning. Det er vel en af grundene. Så har jeg taget den her med fra vejledningen, som egentlig bare siger, at det vi laver med de ordninger her, det er jo, at vi faktisk laver arealerne om til natur, og derfor kan man så ikke få de her tilskud til det til økologi. Og det er jo fordi, at staten betragter det som et naturareal, når man har været igennem sådan et forløb her med den type ordninger. Men der skal vi også sige her, at det her det bliver der stadigvæk arbejdet med, og de her regler er ikke ristet i runer endnu. Nej. Jeg vil nok sige, at i løbet af 23 og 24, så bliver vi nok klogere på alt det her. Jeg tror, man skal være lidt forsigtig med at være alt for bastant i udmeldingerne. Og det tager også noget tid, inden de her forundersøgelser de kører igennem. Så
hvis jeg lige skal sige, så er der jo, det kan jeg godt sige her, men der er jo lavet en taskforce og en ekspertgruppe, der skal kigge på nogle af de udfordringer, som du faktisk lige stod her og nævne. Altså det er jo ikke fordi, at det vi arbejder med her er uden udfordringer. Så der det er lige sat på, lidt sat på standby, tror jeg, på grund af valget, men så kommer de vel op og kører igen efter valget. Men altså, jeg lige prøver kort at forklare, at der er det her med engangskompensationen, og lige nu, der skal man ind og melde det ind i fællesskemaet i 5 år, som der står i reglerne lige nu. Så det er ligesom den ene part af det, og så kan man jo gå ind i jordfordeling i de her projekter, som er en stor ting for mange landmænd. Altså det er jo en gratis jordfordeling, man får her, og det, derfor er det jo, synes jeg, det er vigtigt at gå ind i det rum og undersøge, hvad muligheder man har. Altså der sker jo ikke noget i de her projekter, inden man har skrevet under, alle sammen faktisk. Inden sker der ikke noget, så man kan jo gå ind og undersøge, hvad muligheder man har her. Så jordfordelingen, det vælger måske 40% eller 50% af de, der indgår i den her type projekter. Og så kan man sige, at ekspropriation, det er ikke noget, man anvender ret tit i den her type projekter, fordi det er frivillighed, og hvis der endelig skal foretages ekspropriation, så skal det faktisk hen over byrådet. Så kan man også vælge forkøbsret, altså man kan sælge sin jord og købe den tilbage. Og nu får jeg lige en slide, der er lidt træls her. Men det er jo ret vigtige detaljer, fordi der er faktisk rigtig mange muligheder, altså hvad hedder det, i de her ordninger, når der først kommer jordfordelere på. Og ja, så altså det her med forkøbsretten, der skal det ud, og man skal have fundet ud af, hvem der vil blive højst på det her jord, og så skal man så købe det tilbage til det. Så kan man også stadigvæk beholde sit jord, og på den her engangskompensation, så beder jordfordeler om at finde noget andet jord til en for de penge, man får for den her erstatning, altså hvad hedder det, eller for ens egen jord. Engangskompensationen, den kan man købe noget erstatningsjord for uden for projektområdet. Så er der noget med, at hvis det indvirker ind i ens produktionsapparat, det vil de ikke rigtig dække. Og det er nok noget af det, taskforcen må kigge lidt på, hvis man kigger lidt på de der ejendomme, du viste, Svend, altså hvor det er rigtig meget af landmandens jord, så kan det jo ikke indgå og have konsekvenser for produktionsapparatet på ejendommen og harmoni og så videre. Så det må taskforcen nok kigge lidt videre på, det der. Men det er sådan, det står i vejledningen. Så den jordfordelingen, synes jeg, er et meget, meget vigtigt element i den type projekter her. Og det, der man skal være meget opmærksom på, det er jo, at landmændene vurderer deres egen jord. Det vil sige, at der kommer, når man ligesom i projekter har fundet ud af, hvem vil have engangskompensation, jamen så dem, der vil have jordfordeling, de går jo så ind i den proces med Landbrugsstyrelsen, eller i gammel, eller der kaldte man dem tønderkontoret, og det tror jeg, man gør stadigvæk. De kører så rundt med landmændene og vurderer alle markerne i sådan et område. Og det er en meget vigtig proces, og det er en meget demokratisk proces. Det er ikke noget med, at staten kommer og siger, at sådan og sådan her skal det være, eller Landbrugsstyrelsen eller Naturstyrelsen. Det er en proces, hvor man i samarbejde med de her jordfordelere finder ud af, hvad er jordprisen i det her område, og hvad er de enkelte marker værd. Så de laver sammen sådan et kort her, hvor takst 100, altså den mark, der har takst 100, det er den bedste mark i området, og så kører de, den starter de med at kigge på, og så kører de ellers rundt og vurderer alle markerne i det projektområde. Og så finder man ud af sammen, hvad er den lokale jordpris. Og det er jo en metode, der har fungeret i rigtig, rigtig mange år. Og når folk først har været igennem det, så kan de jo godt se retfærdigheden i at gøre det på den her måde. Så den er god, stabil, sikker proces, hvor landmænd er involveret. Og nu kan man så være, hvis man er sådan 70-100 lodsejere, så er det en god idé, at de her 70-100 mænd eller kvinder, de vælger nogle repræsentanter, der kan køre rundt sammen med Landbrugsstyrelsen. For ellers det kan man ikke stå og forhandle på, men nogle stykker, der tager sammen med Landbrugsstyrelsen og laver den her vurdering.
Så bagefter, når jordfordelingen er kørt igennem, så kan I jo se, hvordan sådan nogle kort ser ud før og efter. Det er jo ikke sådan, at det hele bare bliver samlet i store klumper, men her er det dog blevet samlet i en stor klump, og nu kan vi jo så forestille os, jeg ved faktisk ikke engang, hvor det her projekt helt præcist er, men det store område derinde i midten, det er jo så en ejer, det kunne for eksempel være staten. Det er dem, der sidder med jorden til sidst, når andre ikke vil have den, og de må jo så prøve at sælge den. Men det her projekt kunne man jo godt forestille sig, at hvis man ligesom kunne finde ud af det lokalt og afgræsse det samlet. Men det er jo så en anden proces, kan man sige, hvis man skal videre med det. Men det er bare for at sige, at staten de sidder med de jorder, ingen vil have, hvis de nu er totalt sø og totalt sumpet og sådan noget. Så kan det godt være, at der ikke er nogen, der vil eje dem, medmindre der er noget godt kronvildjagt eller gåsejagt på det. Så kan det godt være, at det har en anden værdi. Så kan vi prøve at se her ved Nørreåen, hvordan sådan et projekt ser ud før og efter. Og det er nok et sted, hvor de har, altså der har de jo helt tydeligt genslynget, altså prøvet at lave vandløbet igen, som det måske så ud engang, og hævet vandløbsbunden, men det er jo ikke sikkert. Men man prøver på at lave en eller anden løsning, så det i hvert fald står er vandmættet, så man får de her kvælstofeffekter og klimaeffekter. Og så har jeg jo nævnt nogle af de ting, som der arbejdes med lige nu. Der er meget fosfor i de der lavbundsjorder, så der bliver kigget rigtig meget på, hvordan det kan løses lige nu. Så er der jo lavet den her nye tilskudsordning med ekstensivering til slet, som skulle prøve at fjerne fosforen derude. Så har vi alle de her, vi lige har snakket om, med dalende afgræsning og bygningssæt, der bliver koblet fra jorden, og harmoniareal, selvforsyningsgrad og ammoniakregler. Det er ikke alt afklaret, hvordan vi håndterer det, og det er jo derfor, den her taskforce og ekspertgruppe er sat ned. Hvordan kommer vi videre? Så er der noget med økonomi før og efter projektet. Det er jo også vigtigt. Og kan man få grundbetaling på areal, skal man også lige være helt sikker på. Og når man kommer ind i hvad hedder det, at få indgangskompensationer, så altså hvis man vil have pengene, altså hvis man ikke vil genplacere pengene, så kommer ind i avancebeskatning, og så skal man også lige have clearet med sin bank og realkredit, at altså hvis det er større arealer, så kan ejendomsværdien jo godt ændre sig noget på ens ejendom. Så det skal man kontakte og lige have en diskussion med dem også. De er meget villige til at indgå i de her diskussioner, fordi alle ved godt, at der skal gøres noget. Så har Michael Højhold lavet det her rutediagram, i henhold til økonomien, det vil jeg ikke gå detaljeret igennem, men lige reklamere lidt, for der er lavet nogle hjemmesider med det her økonomi, og så har vi lavet den brochure her, som I kan se ude i siden her, som også ligger på Landbrugsinfo, som gennemgår det, jeg lige har stået og fortalt her. Men selvfølgelig er der for mange, det er ikke sådan, at alle bare lige siger ja til det her, og det er ligesom det her rutediagram fortæller. Så kan man jo selv lige prøve stille og roligt at se, hvor havner jeg i det her rutediagram. Ja, det var brochuren. Og status. Det er det sidste slide. Ja, der er lavet en side, det her udtagning.dk. Og lige nu er der jo så faktisk så er en femtedel af de der 100.000 hektar, som er målet jo i forundersøgelser, det er da egentlig okay, altså det er jo lige startet sådan, det tager tid det her, og vi regner så med, at der skal være en viser også, der viser, hvor meget der så er udtaget, fordi et er jo forundersøgelser, og noget andet er jo, hvad der så er udtaget, vi er i opstarten. Men kan vi, nu har vi sagt, at vi vil ikke blande os i politik og valgkamp og sådan noget. Nej. Det vil vi helst ikke, vel? Nej, det blander vi os. Det er vi enige om, men kan vi anbefale at sige, hvis der er nogen, der har ligesom, hvor der er nogle projekter, der bliver snakket om i lokalområdet, og så gå ind i forundersøgelsen? Ja. Jeg synes, at for alle vedkommende, så gå ind af den dør der, eller i det rum, og så se, hvad sådan en forundersøgelse den viser, fordi nogle steder vil jo faktisk ikke kunne lade sig gøre, altså, og nogle steder kan det lade sig gøre. Og så gå ind i det her rum og undersøge de muligheder, der ligger. Altså, det, det,
det vil jeg godt nok sige, at det er da ligesom sådan et first step, altså så igen, at der sker jo altså ikke noget, inden alle jordejerne i hele området, de har skrevet under alle sammen på, at de vil være med i det her projekt. Så det er jo med at se, hvad muligheder man kunne have i det her, og det er jo ikke nogen, der kan svare på. Der er ikke kommet en hel masse kommentarer og spørgsmål fra ud fra rækkerne, så der er ro på rækkerne herude, i hvert fald i vores publikum. Noget af det, jeg står og tænker på, Frank, det er, altså nu snakker vi jo, altså vi snakker om nogle meget store projekter her, ikke? Men hvad nu, hvis man er en lille lodsejer, som har 7 hektar et eller andet sted, hvad kan man så gøre? Jamen lige nu, der er jo sat 10 millioner af til udtagningskonsulenter eller oplandskonsulenter. Og det er over de næste 6 år, så det vil sige, at der er sat 60 millioner af til at prøve at fokusere både på store og mindre projekter. Altså vi har jo ikke fået papirerne på endnu, deres helt præcise rolle er. Men lige nu er vi i hvert fald på SIGES ved at prøve at se, hvad skal der til for at lave de her mindre projekter. Det er vi ved at kigge på i nogle andre projekter. Kan vi gå ind og samarbejde med nogen om at lave det? Altså noget af det, der jeg tror, rådgiverne kan rigtig meget, men lige det der med hydrologien og sikring af, at der ikke er bagvand i folks drænsystemer og sådan noget, det er nok en af de udfordringer, vi lige har lige nu. Altså tror jeg, at vi kan lave meget af det. Og der er jo rigtig mange små arealer, det viste en af dine slides også. Der er rigtig mange små arealer, og Klimaskovfonden arbejder også på og vil fokusere på nogle af de her mindre arealer. Så der kommer rigtig mange rådgivere om lidt, der kan hjælpe landmændene med det her. Ja, og det var så virkelig den sidste slide, så ja. Vil du prøve at sætte den på igen, Christian, og sige, det er jo sådan set en opfordring, fordi nogle af vores lidt afsluttende kommentarer, det er, at det her, det er lige begyndt. Det er lige begyndt, det er enormt svært, og der er rigtig mange ting, der skal spille sammen her. Ja. Så meget af den viden, vi kan få til at komme i gang, den ligger derude på centrene, ikke også? Jo, og vi er ved at geare dem til det. Og der kommer mange aktører ind, det var også det, jeg viste til at starte med. Ikke? Altså, man kan sige, at sådan traditionelt så har Naturstyrelsen og kommunen jo kørt de store projekter, ikke også? Men der kommer også en masse små projekter. Så det er klimalavbund. Det har begge ordninger, men klimalavbund har i hvert fald meget fokus også på de små. Så vi i løbet af næste års tid, så tror jeg, vi begynder at få styr på det også, altså at få gang i dem. Det tager lidt tid. Alting tager lidt tid. Ja. Jamen, har du fået sagt det, du gerne vil sige, Frank? Ja, altså jeg synes, at alle, der er derude i landet, også rådgivere, det gælder både rådgivere og landmænd, prøver at snakke om det her og få, jeg tror, at vi har udfordring i at også få informeret ude i dansk landbrugsrådgivning om at få de her brochurer og få fortalt om, at det er ikke så farligt det her at gå ind i dialogen. Man kan jo altid sige nej. Det er nok det, jeg vil sige. Ja, jamen så tror jeg, at vi har fået sagt det hele, tror jeg. Og der er imod, at der ikke er nogen spørgsmål. Vi kan faktisk heller ikke se, om der er nogen tilbage, faktisk, folk. Men i hvert fald så vil vi sige tak for god orden, og vi kan jo altid vende tilbage eller til det her webinar, hvis der er nogle detaljer, man lige skal have fat på, og altid kontakte os selvfølgelig. Så tak for den her gang, og vi ses derude en anden gang.